eller er ude at tæske folk, eller noget som helst. Vi træder bare på en speeder. Du er det, man kan kalde en vanvidsbilist. Godmorgen. Godmorgen. Hvor hurtigt kørte du, da du mistede dit kørekort? En gennemsnitshastighed på 152,3, men jeg var i hvert fald 170 en enkelt gang. Hvilken type vej var det? Motorvej. Okay, 170 på en motorvej. Ja. Hvad er det hurtigste, du har kørt på en offentlig vej? 255. Er det din egen bil, der kan køre 255? Nej, det var en kammerat. Okay. Hvad er din sådan, første tanke, når du hører, at mennesker, der slår hjernen fra og kører så sindssygt stærkt, og ender med at slå andre mennesker ihjel, at de skal straffes hårdere, end de bliver i dag? Hvad er din første reaktion på det? Noget lort. Fordi at jeg kan jo godt selv lide at tråde lidt på speederen. Er du modstander af, at man bliver straffet for at slå andre ihjel i trafikken sådan i bred forstand, eller hvad? Overhovedet ikke. Nej. Overhovedet ikke, nej. Jeg synes, det er fair, at hvis der er en person, der er involveret, personstand involveret, så er det fint med hård straf. Der er sgu ikke noget der. Men jeg synes, at os, der er lidt glade for at træde på speederen, at vi bliver set meget hårdt ud på. Men du er jo ikke herre over, om der er nogen, der kommer til skade, når du kører alt for stærkt. Nej, det har du ret i. Altså, der er selvfølgelig altid en chance, men det tænker man ikke over, når du kører. Nu ved jeg ikke, om jeg har læst det, men der var lige nogen gut fra Sverige, der kom kørende fra Øresundsbroen og ind mod København i sin Mercedes AMG. Han blev mod til 274, og der forstår jeg ikke, at man går mega meget mok. Der er ikke nogen mennesker derude, altså ude på den motorvej. Jeg ved godt, hastighedsgrænsen er sat ned til 90 derude, men... Altså hans mulighed for at reagere på for eksempel en langsamkørende, der ligger et eller andet sted længere fremme på vejen, er jo ikke eksisterende. Altså det er farligt at køre så hurtigt. Ja, det har du helt ret i. Altså det kan jeg ikke modkommentere for, fordi det er ret i. Jo hurtigere det går, jo farligere er det. Okay. Altså det er jo rigtigt nok. Men hvorfor skal han så ikke have en kæmpe bøde? Det skal han da også. Der er ikke noget der. Jeg har ikke noget mod at få en bøde, men jeg synes, det er... altså, det er jo ikke, fordi vi sælger narko, eller er ude at tæske folk, eller noget som helst. Vi træder bare på en speeder. Der tænker jeg, at der er mange andre forbrydere, der kan bruge fuldstændig samme rationale og sige, det kan godt være, at jeg lige har tømt pengekassen i den lokale kortklub, men jeg sælger ikke narko. Nej, men altså... Forstår mig ret. Jeg er ikke ude og jeg har ikke LTS gående på ryggen og ude at skyde folk. Philip, jeg er jo fat i dig, fordi regeringen fremlægger et lovforslag om at hæve straffen med 50% for vanvidskørsel, som resulterer i dødsfald eller alvorlig legemsbeskadigelse. Ja. Hvis straffen er hævet med 50%, så betyder det, at man bliver idømt en straf på 3 års fængsel for uagtsomt manddrab, og under særligt skærpende omstændigheder, så hedder det mellem 4 og 6 år. Hvad synes du om det? Jamen, det synes jeg er helt fair. Folk, der fløjer, nu havde vi jo et eksempel på den der flugtbillet her for et par uger siden, der dræbte en lille 5-årig pige inde i København. Ja. Altså, der er jeg helt målløs. Altså, jeg forstår ikke, at man... det forstår jeg ikke. Men tror du, han vidste, at han ville ende med at dræbe en lille pige? Eller tror du bare, han trykkede på speederen, fordi han kunne lide det? Jamen, han trykkede nok bare på speederen, fordi han kunne lide det. Eller også fordi han var i gang med noget andet. Hvad er så forskellen på dig og ham? Jamen, der er i princippet ikke nogen forskel igen. Altså, hvis jeg kører ind i en... Jeg vil selvfølgelig være sur på mig selv, men jeg vil da ikke blive... Altså, jeg vil jo ikke... Jeg vil i princippet ikke have noget imod,